prikke mig. Du er bare for god. Hej alle sammen. Blækvart her siger, han ikke kan lide krabbebøger. Lad være med at underholde dem, så går de jo aldrig. Det må du undskylde, Blækvart. Men det er så for komisk, som vi plejer at sige. En, der ikke kan lide krabbebøger, er en, der aldrig har smagt den. Det må være mig. Jeg har aldrig smagt en, og vil aldrig. Hvad? Hvad sagde du? Jeg har aldrig og vil aldrig smage en krabbeburger. Undskyld mig, men... Jeg har aldrig smagt en krabbeburger. Disse ord. Er det overhovedet muligt at bruge disse ord i samme sætning? Jeg har smagt en krabbeburger. Jeg har aldrig smagt en krabbeburger. Jeg har aldrig smagt en krabbeburger. Du har aldrig smagt en krabbeburger. Så må du se at få smagt det en øjeblikkeligt. Så er der ikke noget at sige til, at du altid er så ynkelig. Her, smag den. Ja, den tinges fra mig. Hvis du vil smage den, vil du elske den. Smage en af de der radioaktive søleboller, som I kalder for mad. Hvad bliver det næste? At jeg skal danse cowboydans med Patrick? Det bliver ikke det, Patrick. Smag nu. Nej. Må vi se de små bisser? Her kommer futtålet. Nej. Rosa, hvad har vi her bag øret? Stop det. Kom nu, åbn munden. Svampebob. Selv hvis jeg var fanget på bunden af en brønd i 3 år, og ikke havde andet end denne krabbeburger, så ville jeg hellere først spise mine egne ben. Og ikke kun de overflødige. Men den er virkelig sund. Sådan! Den ting er en omvandrende blodpropsbar.